Hedra Helix er til indendørs og udendørs. Man kalder den også egeføj. Fås i forskellige farver. Gule, grønne og lyse, hvide. Og selvfølgelig i forskellige opbindingsformer. Til indendørs brug sætter man den selvfølgelig i sin vindueskarm. Og inden for en kvart meter vil den suge svamp og dårligdom ind i sin plante, ned i rørene, og derved vil selve svampen være væk, hvis du har en i huset. Så den her, den er inden for den kvadratmeter, hvor den står, tager den 80% af alt det svamp, der er. Den er også god til udendørsbrug, og det vil sige, at hvis man har mulighed for at have, eller har et bed, og man ikke gider at have noget med ukrudt at gøre, så køber man sig en fiberdug, sådan en sort en her, hvor vandet kan komme igennem, men ukrudten kan ikke komme op. Når man så planter den, så tager man selvfølgelig potten af, laver et lille kryds, får flapperne op, planter den ned i, og så har du en have, der ikke skal arbejdes med. Indendørsbrug, når man vander den, så er det maks. En centimeter op på potten, og jævnt, jeg vil sige cirka en gang om ugen. Den må gerne tørre lige lidt ud, og så få vandet. Den har bedst ved lige at mærke, at den skal kæmpe lidt for tingene. Udendørs, der er det vor herre eller med vandslangen, det foregår. Den kan købes overalt og er god til alt. Til krukker, til diverse. Hedra Helix, også kaldt efeu, kan købes hele året rundt.